Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag sidder vi inde på MobbyBV. Ja, det er egentlig den 20. december, 14. låge, nej 20. december, 20. låge og 20. dag, eller hvad man lige skal sige i juleklæderne, nej nu. Og i dag, der har vi Gertrus og Spinny med. Ja. Og jeg skal i hvert fald lige have åbnet sin julekey, og så vil jeg, inden jeg lige starte med at åbne der, så vil jeg sige glædelig jul til alle sammen, og glædelig jul til dig, Spinny. Immer. Jo, tak. Julen nærmer sig, jo. Og der kommer også en video ud for i dag af Strandet. Som hvis I ikke har set den, så går ind og se den i hvert fald. Der skal lidt af værd i hvert fald. Så, har vi jo fået YouTuber rank, eller alle har fået YouTuber rank. Ja. Yeah. Men lad os egentlig bare lige smutte op til låge nummer 20. Yes. Gør bare lige sådan her. Ja, det går sådan. Okay, godt. Okay. Husk farverne henne på væggen for at komme ned. Ved væggen er der 7 farver, som vil være en rigtig god idé at huske. Du skal bruge farverne til at vælge det rigtige felt. Når der er noget nede i bunden, er der et skilt, du skal trykke på for at modtage din præmie. Held og lykke. Tip, hvis I klarer anden advent, har I en lille fordel. Nummer 20. Der er. Ja. Hvis vi lige kigger ned her, så kan I se, at den er blå, ikke? Så passer den. Hvis I kan huske farverne, Spinny. Okay. Blå, grøn, grøn, gul. Okay, Spinny, kan husker du de 3 sidste? Okay, skal vi op igen? Ja, bare lige gå ned til fail, og så gå ned. Tryk på det skilt, der er lige herinde, hvis der. Så, jeg trykker på gul. Ja, super. Og jeg husker på blå, nej, grøn, grøn, og sådan en der. Ja, du tager de 3 sidste, Spinny. Jeg tager de 4 første. Okay, så. Rød, hvad er det der? Hvad kalder vi den? Blå, gul. Blå, rød, blå, gul. Prøv lige at vente, jeg skal gå ned. Rød, blå. Nej, det er jo ikke sjovt. Jo, så har jeg det bare tab. Okay, ser vi det. Nå, okay. Grøn, gul skal jeg huske på. Okay, det er hernede. Og husk at hoppe. Det gjorde jeg så ikke. Eller jeg ramte ikke. Ej, tis. Hvad altså? Hvorfor er det ikke instant, det der tv der? Det fik jeg lige bagefter. Du er nødt til at lige vente på mig. Ja, du skal hoppe der, når du... Ja, du skal... Ja. Godt. Og der er en videre. Godt, så var det... Grøn. Grøn. Ja. Jeg er så dårlig til sådan noget her. Jamen, du skal ramme det grønne felt, jo, ikke? Ja. Jeg er videre, og så skal vi have det grønne. Ja. Ja, super. Og så var det det grønne igen. Og så var det de gule. Ej. Hvad var det så spændende efter gul? Efter gul, så var det... Rød. Så var det rød. Men jeg er altså ikke lige med her. Og så fordi du ikke kører ned, rip. Nå, så kan vi tage den igen. Okay. Ej, så vent lige på mig. Ja, blå. Så tager vi en grøn. Det er lidt rimelig glitchy der. Så tager vi en grøn igen. Okay, vi tager bare det hele. Og så var det gul. Og så var det hvad, Spinny? Rød. Ja, og så hvad var det, du siger før den der? Var det gul så? Grøn, grøn, gul. Okay. Og så var det, efter rød var det blå. Eller hvad? Ja. Åh, det er så lidt rip, der viser ikke lige her på ordentligt. Gør jeg. Okay, nu er vi den første grønne. Er du der? Og så er det, ja. Okay, hvor er du? Nej, jeg er klar. Ja. Okay, ja, det der er jeg nu også. Hernede, altså det er jeg helt nede der, hvor du failede. Okay, så var det rød. Ja, og hvis I skal egentlig huske at hoppe alle sammen, ellers så er vi nu her. Så er vi i hvert fald faldet ned. Yes, og så kommer vi simpelthen ned. Og så står slime på kø, eller slime dropper. Så tænker jeg bare, at vi trykker. Du har fået 2 points for at klare dag, for at gennemføre slime-dropperen. Jeg har en lille donation med her ved min julepoints. Nej, det holder det. Nå. Men jeg tror, det var det for julekalenderen i dag, i hvert fald. Ja. Yeah. Så jeg vil i hvert fald sige mange tak, fordi I så med den her video. Husk at smide like, subscribe gerne til kanalen. Se videoen fra før i dag, hvis I ikke allerede har set den. Og så vil jeg ønske jer alle sammen glad jul, og så ses vi i næste video. Hej hej.